og så først scoring i aften, Joni Lopunen, og det sker nemlig med den her situation, hvor Herning får fanget Odense-spilleren, der ikke har fået skiftet ud, Joni Lopunen, der støder med frem, frisk, de kommer på isen. Det er nok her direkte spil, hvor de kommer ind og får flyttet bumen frem foran sig. Og der igen ser vi de små, korte afleveringer, som vi ved er Todd Bjørkstrands filosofi. Bumen skal frem foran os og flyttes hele tiden, og så ny position og skøjteløb. Og det kan man også se de unge drenge, som han tager op, og han virkelig får udviklet